Jeg hedder Talita, og jeg arbejder med digitalisering i Gladsaxe. Og der har vi brugt det digitale kompetencehjul i en uddannelse for en gruppe af lærerne. Lærerne har taget testen i det digitale kompetencehjul, og de har brugt det som en selvindsigt, så det har været til deres egen selvevaluering omkring, hvad for nogle kompetencer har jeg, hvad for nogle kompetencer synes jeg er vigtige, når man er lærer i Gladsaxe. Det gav dem et sprog, så de havde et andet sprog til at tale om digitale kompetencer. Man låser sig tit fast, når man snakker om de her kompetencer på nogle få. Vi havde den her overraskelse over, at sundhed også viden om, hvordan man agerer, hvis man kommer til at sidde museskader og andre ting med sundhed. Og at en digital kompetence er ikke kun programmering, at der er en meget bredere vifte af kompetencer, og spørgsmålet er også, om alle lærere i Gladsaxe bør kunne programmere, når det er jo nogle andre kompetencer, der er i spil. Vi talte med dem om, at når man vælger og arbejder med de her kompetencer, så kan man jo både vurdere, at en kompetence har stor betydning for en, og som der også er beskrevet, at man kan godt synes, at en kompetence er vigtig uden at mestre den. Og så der var den her med indstilling og evner, og samspillet mellem det, og det kunne jeg mærke, at det var der mange af lærerne, der synes, der var enormt behageligt, at det handlede ikke bare om at være dygtig til alle kompetencerne, der var også en betydning af at forstå vigtigheden af de forskellige kompetencer, og den vurdering, der kan være i, at jeg forstår godt, at den her kompetence er vigtig, og det anerkender jeg, og det er bare ikke her, at jeg har mine spidskompetencer. Så det spændingsfelt, der var imellem, det reagerede de meget positivt på, og vi kunne mærke, at udover at der var enormt meget sjov med, at den lyserøde var pink, og det handlede alle sammen om de bløde værdier, så kunne vi mærke, at de fik en anden måde at tale om kompetencer på, der kvalificerede snakken, og bagefter de havde taget den, så bad vi dem om at registrere, hvad for nogle de valgte som de vigtigste, så vi havde sådan en tavle med krydser, hvor de kunne se, hvad de som gruppe havde valgt som de vigtigste kompetencer som gruppe, og så kunne vi snakke om, som gruppe har I valgt de her 5-6 kompetencer ud som dem, der har fået flest krydser, og hvordan kan det være? Og når man har de her som de vigtigste, passer det så med den virkelighed, vi er i, eller vil andre have valgt nogle andre, tror jeg, jeres ledelse ville have valgt nogle andre kompetencer, end I som personale har. Og det gav nogle spændende samtaler i gruppen.